Jo, for vi skal så bevise den her formel. Og det er så distanceformen fra punkt, som vi vil kalde P, til linje, den rette linje L. Og den bør være lig med... Den er lig med A, x1 plus B minus y1. Der skal så en kasse rundt om. Det er så divideret med kvadratroden af a(n) plus 1(n). Det skal vi så bevise. Og til at starte med laver vi et simpelt koordinatsystem med en x- og en y-akse. Og siden vi finder ud af, hvor vi er, eller professoren er, så siger vi, at vi bare ligger lige her. Og vi vil kalde os selv for P. Og kometens bane, som vi skal sådan følge, den vil køre igennem den her vej her. Som vi vil kalde for L. For at finde den korteste vej mellem P og L, så tager vi en streg imellem dem, så vi sådan har sådan den korte bane, som vi vil kalde for R. Så bagefter vil vi lave en trekant for at gøre det nemmere for os, så en lige ben en, så retvinklet, det er nok, nej, helt glemt, det er sådan der, for den er 90 grader, retvinklet trekant, som der kører lige ned, præcis, sådan lige rigtig ned. Ja, og for at gøre det endnu nemmere, så vil vi også lave en hjælpetrekant, der skal hjælpe os. Og det gør vi ved at sige et tilfældigt punkt på L, eller linjen L, som vi vil kalde for A. Og så går vi så herhen, og det punkt kalder vi for C, og så går vi så op, og det kalder vi for B. Og der har vi også 90 grader, og inden vi går videre, så vil vi lige skrive en rette lille sportskrift op, som er y er lig med A, x plus B. Eller i vores tilfælde hedder den så L er lig med A, x plus B. For at gøre det endnu mere nemmere for os, kan vi så godt definere nogle flere udtryk. For eksempel er der Q. Det er der, hvor vores hjælpelinje, der er parallel y-aksen, skærer lige L. Og distance fra P til R vil vi kalde for D, for det er afstanden fra punktet til linjen. Og afstanden fra A til C vil vi kalde for 1. Og afstanden fra B til C vil vi kalde for A. Jups. Vi er enige om, at de her trekanter, de er på ingen måde lige store. Nej, men deres vinkler, de er præcis det samme. Ja. Derfor er de lige vinklede. Og vi kan så tegne sådan her. Fordi afstand fra P til Q... Er det samme som fra B til C? Nej, det er fra A til B. Nej, A til B, sorry. Det gør ikke noget. Jeg kan lave fejl. A til C. Og så det fra A til B. Come on. Give a chance. Jeg er lige her passet. Og Jeg kan ikke i hovedet. forholdet er... Forholdet mellem P... Det samme. Er det ikke P til R? Jo. Jo, P til R og B til R er det samme som fra A til C. Ja, B til C. Yep. Det er rigtigt. B til C. Det der kan vi kalde det. Det er virkelig ikke spørgsmål. Okay. Og siden at vi kan lave det til, siden vi har sådan nogle slags små tegn for det. Så det var A til C, undskyld. Jeg beklager, det er A til C. Ligesom det går, mand. Det går. Og vi ved ikke noget som helst om noget af de her tal. Så for at gøre det nemmere for os selv, så i stedet for at sige, at det hedder PRAC. Ja. Så først går vi lige herned. Så ser vi PQ over AB. Er lige med i stedet for PR, så skriver vi D. Og i stedet for AC, så skriver vi S. Så jeg kan se. Ja. Okay, og siden vi ikke heller kender til afstand fra P til Q rigtigt, A til B, så lad os lave en hjælpelinje. Eller finde noget tilsvar. For hvis vi nu laver to linjer, der er parallelt med x-aksen, det vi kalder for y2 her ved Q, og y1 ved P. Og siden begge punkter ligger på x-aksen, et samme breddegrad kan man sige, så vi kalder det for x-net. Og nu har vi så også Q's koordinater.
Så nu kan vi komme i gang med at bestemme PQ. Yep. For afstand fra P til Q, hvis man tegner her, den er lig med delta y, der tilsvarer, eller er det samme som y2 minus y1. Ja, og vi ved jo heller ikke, hvad Y2 er, eller Y1 er, så for at gøre det nemmere for os selv, og nu hvor vi ved faktisk, at Q ligger på den rette linje, kan vi erstatte Q's koordinatsæt, eller koordinat Y2, med den rette linje, så det vil komme til at hedde. Så det kommer her til at hedde P, Q, er lige med Y, At Y2. ja, Y, nej, Jo. Jo, det er Y2 er lige med. Nå ja. Er lige med A. X1 plus B minus Y1. Så nu ved vi, hvad Y2 er, og så kan vi så skrive videre. Nej, Det er jo Y1. Det var Y1, er det jo? Jamen, nu har vi bestemt, hvad Y2 er. Y2 er lige med AX plus B. Og nu kan vi så skrive det ind her. Fordi nu ved vi så, at P, Q er lige med. Vi har Y2, som vi nu har givet et andet udtryk, som er AX1 plus B. Og så har vi så også Y1 minus Y1. Det var først ikke bevist. Så hvordan vil vi så finde AB? Ja. For at finde AB, siden det er så er ligebenet trekant, ravbenet, tak, jeg bliver nødt til at bytte om på dem. Ravbenet trekant, så kan vi bruge Pythagoras, som der hedder A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Så derfor er vores A til B, det vil så være A til B i anden. Nej, tak. Det er sådan at sige. Kvadratroden AF. Nej, Jo, nej, ikke nu. ikke nu? I springer lidt meget. Det jeg gerne vil sige er, at afstand fra A til B, det svarer som vores C, kan man sige. Det er jo Nej. vores hypotenuse. Og det er A i anden plus 1 i anden. Ja. Og hvor kommer det fra? Det er fordi vores A-side, det svarer jo til afstand fra B til C, som er A. Og 1'eren kommer fra afstand fra A til C. Ja. Og for at finde bare standard A og B, så vil det være... Så vil det være ligesom at sige A til B. Og så der er lige med kvadratroden A, som jeg skulle have sagt før. Sådan A i anden plus 1 i anden. Men siden at 1 i anden bliver stadig 1, så kan man godt undtage, sige undtagelsen af den i anden der. Men kom i stå løs. Okay, og nu så den sidste del af bevis. Så nu har vi fået bestemt, hvad P og Q er, og vi har bestemt, hvad A og B er. Så nu skal vi bare videre til det sidste trin. Som vi ved fra tidligere, så kan vi sige, at vores PQ og A, hvorfor har I skrevet to forskellige? A. Jeg har I skrevet A til, jeg har I skrevet AB. Det er fordi her er B. Jeg blev helt ramt. Det Det var mig. Så nu ved vi, det her kan vi sætte ind herover. Så nu ved vi, at PR, det svarer til D, og vi ved, at AC svarer til 1. Så vi kan sige, D over 1 er lige med PQ, som i vores tilfælde bestemmer vi til AX1 plus B minus Y1. Og vi bestemte jo vores AB. Det bestemte vi her til kvadratrod over AN plus 1N. Og vi skal lige huske den vigtigste detalje, det er boksen omkring. Fordi det sørger for, at resultatet ikke bliver negativt. Ja. Og så det aller sidste trin, som Sofie gerne vil vise. Det er super simpelt, fordi for at fjerne D, så skal vi bare gange 1 på begge sider, men som jeg ved, hvad med gange med 1, det forbliver bare som original. Så det hedder D er lige med AX1